Hej, jeg vil læse en historie for jer. En meget lille, kort historie. Den hedder Den selvfede græshoppe. Den kommer her. En smuk og solrig dag sad en lille græshoppe i en frodig egen. Han følte sig meget trygt i sine omgivelser, fordi han havde samme lysegrønne farve som græs omkring ham. Han betragtede dovent, hvordan humlebier og farverige sommerfugle dansede fra den ene velduftede blomst til den anden omkring ham. Pludselig lagde græshoppen mærke til en lille markmus. Den var meget rastløs og nervøs. Den kiggede sig omkring og ledte efter et skjulested. Græshoppen indså, at det skyldtes musens frygt for ræven, der strejfede om på engen. Ingen vil opdage mig her, råbte græshoppen. Når jeg sidder på et græsstrå, kan ingen se mig. Jeg blander mig helt ind. Jeg er usynlig for alle, fortsatte han og råbte i retning af den skræmte mus. Jeg føler mig så fri. Jeg kan sidde her og danse, synge, endda hoppe. Ingen vil finde mig. Jeg er verdens bedste græshoppe. Græshoppen opdagede ikke engang, at der var en anden, der var lige så grøn som græsset, der nærmede sig. Før græshoppen overhovedet kunne fornemme farens nærhed, fløjtede den lille markmus højt. Græshop, pas på! Der er en frø i græsset, der vil spise dig. Græshoppen så frøen og nåede akkurat at komme i sikkerhed. Den hoppede hen til den lille markmus. Tak, lille mus, sagde græshoppen. Du har reddet mig med din forsigtighed. Fra nu af vil jeg stoppe med at prale så meget og være mere opmærksom.